Den her bil er den helt nye Peugeot Rifter. Det er en bil, jeg tidligere har produceret en onboard-video i forbindelse med de første internationale prøvekørsler. Det foregik nede i Sydfrankrig. Det foregik på bjergene nord for, eller på bjergvejen nord for Nice. Men nu er bilen så i mellemtiden kommet til Danmark. Og der vil jeg jo gerne teste den på en helt, helt anden måde. En Peugeot Rifter, det er jo altså en meget høj bil, kan man sige. Der er nogen, der kalder den en familiecontainer. Jeg synes, det er en eventyrlig måde at komme ud og køre bil på, fordi man kan have alt sit skrammel med omme bagi. Der er ikke mindre end 3 kubikmeter plads. Man kan også have mennesker med, man kan have familien med, og der er alt den plads, man har brug for i hele verden. Men så er der jo nogen, der siger, at sådan en bil her, den kører jo ikke særlig godt. Og den er altså faktisk også en anelse højere, end den er bred. Og det giver den jo altså ikke grundlæggende set særlig gode køreegenskaber. Men Peugeot har skabt en helt ny Rifter, og de har gjort det på en helt ny undervogn, en helt ny platform, og resultatet er blevet rigtig godt. Den mest ultimative måde, hvorpå man kan teste en bils sidevindsfølsomhed, fordi det er den helt store svaghed på en bil som denne her, der altså er meget høj. Den er næsten 1,90 m høj, så det er altså med en stor flade på siden en bil, som virkelig er i stand til at fange vinden. Og jeg ved ikke, om man her på videoen kan se, at der kører sådan en vindmølle deroppe foran, men det vi skal om et øjeblik, det er, at vi skal ud og køre over en af de længste broer i verden overhovedet, det er den danske Storebæltsbro. Den er omkring 17 km lang, mener jeg. Og om vi tager hele turen, ved jeg ikke. Men det, jeg har tænkt mig at gøre, det er at køre op på de 110 km i timen, og så se, hvordan fungerer sidevinden. Fordi det blæser voldsomt i dag. Det er kraftig sidevind, men det er også det, jeg ved ikke, hvad det hedder på det sprog, men i alle tilfælde betyder det, at vinden hele tiden skifter. Den er uforudsigelig. Man ved ikke præcis, hvad det er, man udsættes for. Det er sådan en dag, hvor at myndighederne de fraråder vindfølsomme køretøjer at køre over Storebæltsbroen, men jeg har altså tænkt mig at gøre det alligevel og konstatere, hvor galt er det egentlig. Jeg lover jer for en ting, det er, at vi kommer til at mærke det, men i en hvilken som helst bil, man kører over Storebæltsbroen med, vil man kunne mærke den sidevind, som vi bliver udsat for her om et øjeblik. Så lad os komme i gang med at køre. Modellen her, det er udgaven med en 100 hestes dieselmotor. Kør til højre i rundkørslen. Første afkørsel 1.20 mod Odense. Derefter 200 meter fortsæt ind på motorvejen. Kør til højre i rundkørslen. Første afkørsel derefter 200 meter fortsæt ind på motorvejen. Jamen, det er så det, vi gør. Det her, det er en ret veludstyret udgave. Den har altså også navigation indbygget, som I kan se på en stor skærm her. Hvor I måske kan se, at vi kører ud over Storebælt om et lille øjeblik. Og der er det også muligt at lige spole en gang i filmen. Nu får vi se. Og nu er vi så ude på motorvejen, og som I kan se, så står der 110 km fartbegrænsning. Det er altså den fartbegrænsning, der er hen over broen. Men som I også så måske, så er der nogle advarselstrekanter, som fortæller os, at det blæser temmelig meget. Og vi kan også se det på den vindpose heroppe. Men jeg har altså tænkt mig at køre 110 km i timen. 5 manuelle gear har jeg til min rådighed. Og jeg kan i hvert fald se ud til højre og se, det er lang tid siden, jeg har set Storebælt med så store bølger. Det er helt vildt at se. Der er simpelthen skumtoppe på bølgetoppene, så langt øjet rækker. Og I kan se, de andre biler tager det altså også stille og roligt. I øjeblikket er det forholdsvis tørt, men på vej hertil, der kørte jeg på motorvejen naturligvis, hvor det lige pludselig begyndte at sjaskregne. Og der har jeg altså glæde af, at jeg har relativt meget affjedring i dæksiderne, og jeg i det hele taget ikke har lavprofildæk. Det er en god idé at holde fast i rattet, men faktisk er bilen meget nemt kørt. Man kan godt styre den med en enkelt arm, en enkelt hånd, men man skal ikke slippe rattet, så går det galt, det lover jeg. Det rykker i bilen naturligvis, det gør det, og det er også derfor de andre bilister, de har valgt at køre langsomt. Men den helt store udfordring, den når vi om et øjeblik, når vi når frem til de store pyloner. De store pyloner, der er vi i næsten 60 meters højde over havoverfladen. De store pyloner er dem, der holder broen, det er jo en hængebro. Og når vi kører forbi dem, og ikke mindst de klodser, der holder de her, jeg ved ikke hvad de hedder, de der snore, der holder det, der er der vind. Nu skal I mærke.
det der sker, det er, at når jeg kører forbi de der klodser, som holder de der ting, jeg ikke ved, hvad hedder. Når jeg kører forbi der, så afbrydes vinden. Nu kan I se vindposen, og vi kommer til at opleve det samme, når vi kører forbi selve pylonerne. Et voldsomt ryk i bilen. Og som I kunne se, så kom rykket, inden vi var derhenne. Og det er fordi vinden den kommer lidt skråt fra siden i øjeblikket, men den er lidt uforudsigelig. Man kan ikke 100% vide, om den kommer som en stiv sidevind. Hvis den kom som en stiv sidevind, så ville den faktisk være mere konstant. I øjeblikket kommer den skråt på og rammer bilen på forskellige måder. Vi oplever det også, når vi kører forbi de andre biler her på broen. Nu er der en, der begiver sig ud i overhalingsbanen. Man kan godt køre her. Jeg må nok hellere sætte farten en lille smule ned. Så kommer vi til at opleve det i det øjeblik, vi kører forbi sådan en lastbil. Den tager altså også vinden. Og så spørgsmålet, reaktiverer jeg fartpiloten. Spørgsmålet er, er det her godt eller er det dårligt? Ja, virkeligheden er, for enhver bil, ellers ville de andre ikke køre så langsomt, der er det altså en meget, meget brutal måde at udsætte bilerne for sådan en vind. Det er altså ikke sådan... Det er ikke sådan noget, biler de er skabt til, men de skal på den anden side kunne klare det. Fordi hvordan i alverden skulle man ellers kunne komme fra Sjælland til Fyn? Og det kan de altså også godt. Og man kan selvfølgelig vælge at sætte farten ned, og det skal man også gøre. Hvis ikke man er meget rutineret, så skal man ikke gøre det tosseri, jeg gør i øjeblikket, og køre med fuld fart. I hvert fald så meget fuld fart, man må her. Men det er ligesom måden at afprøve den her bils sidevindsfølsomhed på. Og jeg har en vis rutine, så jeg ved nogenlunde, hvordan jeg skal håndtere den. Og jeg må konstatere, at til trods for, at den har en meget tilgivende affjedring, til trods for, at den absolut ikke er spændt op som en flad personbil, altså alle de andre biler, de er omkring 40 cm eller sådan noget lignende lavere, end den her er. Og de har selvfølgelig en mindre flade til at fange den der sidevind i. Og til trods for det, så er man altså i stand til at komme over Storebæltspolen med den her bil, uden de helt store problemer. Selvfølgelig så skal man måske være lidt koncentreret om at køre bilen. Jeg er lidt koncentreret om også at fortælle jer om køreturen. Men det er altså ikke desto mindre en meget fin undervogn, man har fået sat på den her Rifter. Og jeg garanterer for en ting, det er, at hvis man i stedet for bare at være mig i bilen, men fylder den op med noget af alt det, man gerne må have med i sådan en bil, den har jo altså, fordi den også findes som, som varevogn, godt nok med en lidt anden baghjulsophængning, men lad nu det være, i alle tilfælde, så har man altså mulighed for at køre med relativt stort læs i en bil som denne her, og så ligger den endnu mere rolig på vejen, end det I oplever i øjeblikket. Så jeg skal nok nå mit mål. Jeg havde ellers tænkt mig, og det kommer jeg også til, at afprøve bilen på stranden omkring Fanø, den smukke danske ferieø, som lige præcis på det her tidspunkt med efterårsstorm og alt det der, der er den altså temmelig vindopsust. Det bliver ret sjovt at komme til at prøve bilen der også. Om jeg producerer en video derfra, det er jeg ikke 100% sikker på, men turen her over Storebælt var i hvert fald vigtig for mig lige at vise jer. Og ser I det her på YouTube, jamen så kan I jo altså som afslutningen her på indslaget om over Storebæltsbroen, eller videoen fra Storebæltsbroen, der vil I jo altså kunne linke videre til den prøvekørsel, jeg lavede bilen i Sydfrankrig tidligere på året. Der var vejrforholdene godt nok noget anderledes end det, vi oplever her. Og skal vi komme med en konklusion, så vil jeg sige, sådan en Rifter her, den er altså bestået. Den er faktisk mere end bestået.